Vi vil nu præsentere dig for endnu en af vores udsendelser her på TV-kanalen. Og i dag skal vi præsentere dig for et projekt, som mange tusinde borgere i Nyborg har gået og ventet på. Vi skal være med til at starte en helt ny epoke i det danske sundhedssystem, nemlig oprettelsen af et sundhedshus. Regeringen har vedtaget, at der skal bygges en række sundhedshuse landet over. Og derfor skal vi nu overvære opstarten af Nyborgs nye sundhedshus. Så velkommen til. Kære alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til første spadestik for det kommende Nyborg Kommunes sundhedshus. Det er rigtig, rigtig dejligt at se så mange vil være med til at have den her ceremonielle dag, som et spadestik jo er. Og det, der er startskud til, det er noget, der er meget vigtigt for os her i Nyborg. Det er vigtigt i regionen, det er vigtigt i det nationale, vores sundhed. Vi er nu så langt, at vi kan tage første spadestik, og jeg vil gerne byde alle rigtig hjertelig velkommen. Når vi så også står her i dag, så er det også værd at bemærke, at der står ikke en bygning herude, det er et spadestik. Men der kræves et enormt stort forarbejde for at nå hertil, hvor vi er i dag. Det tog sådan for alvor fart ud over den politiske beslutning i sin tid om, at vi i Nyborg skulle have et sundhedshus, da vi i 2019 var så heldige med rigtig, rigtig gode menneskers indsats og en god motivation, at det lykkes med, at staten de hostede op med 17 millioner kroner til projektet. Og vi er altid glade for, når staten sender penge vores vej. Så en stor begyndelse tog sin fart, eller tog sin begyndelse der, samtidig med, at vi kunne gå i gang med at udforme og skabe den vision, der gør, at vi her i dag kan tage et spadestik. Så er det jo selvfølgelig sådan, at 17 millioner, vi havde håbet på, at vi havde fået alle pengene, det lykkedes dog ikke helt, men når vi skal bygge 5.000 kvadratmeter, så rækker 17 millioner ikke. Det er et moderne og specialiseret byggeri, tilpasset de aktører, som der heldigvis er rigtig mange af, som får deres gang, ud over selvfølgelig væsentligt de borgere, dem er også i fremtiden, der kommer til at bruge sundhedshuset. Derfor var det også vigtigt, at vi kunne lave et forlig i et budget 2020, hvor at vi prioriterede sundhedsprojektet. Det gjorde det muligt at arbejde videre. Siden da, der har toget kørt højt, eller med et stort tempo, mange beslutninger er truffet, milepæle er indgået. Og noget af det aller første, det var jo, at vi skulle finde et sted, hvor at vi kunne bygge. Og det var helt oplagt at lægge det lige her ved siden af væskedestilleriet, her i Nyborg. Vi har stået lidt og talt også om, at repræsentanter over fra naboen, om der er lagt rør under vejen, det ved vi ikke helt. Men i hvert fald så var grunden her af mange gode årsager, den ligger centralt midt i Nyborg. Derfor var det vigtigt et knudepunkt, hvor trafikken giver mulighed for at komme hertil, både om man er i bil, på cykel, med offentlig transport. Så placeringen er ikke helt uvæsentlig, også når vi taler et sundhedshus. Så vi fik købt en grund, der blev valgt bygherrerådgiver, og det var Kuben Management. Og de fungerer sammen med det, der hedder PLH Arkitekter og MOE, eller MOE. Og de sidste, de skiftede sidste uge navn til Artelia Group, som er vores højre hånd i byggeriet. Og vi er rigtig glade for det samarbejde, vi har med alle parterne her. I sommer, lige efter Tour de France, det var her, og vi også brugt pladsen til andet end det, der skulle blive sundhedshus. Ja, der indgik Nyborg Kommune en kontrakt med CC Contractor som totalentreprenør. Vi havde dengang stor tiltro til, at netop CC Contractor kunne løfte den opgave, som er stor kompleks med at opføre et moderne og velfungerende sundhedshus. Vi er indtil videre kun blevet bekræftet i den beslutning. Det er vi rigtig glade ved. Der har været, og der er stadig stor interesse for at blive en del af sundhedshuset. Det er vi ligeledes glade for. Tidligere i forløbet, ja, der faldt det på plads, hvilke sundhedsaktører der skal være i sundhedshuset. Selvfølgelig er der en lang række kommunale tilbud. Så er der 20 midlertidige pladser ud over vores kommunale tilbud. 20 midlertidige pladser, en sygeplejeklinik, samt tilbud til kronikere og forebyggende tilbud. Og der er plads til meget mere. Så er der en anden meget væsentlig del, som jeg også gerne her i dag vil sige tusind tak til. Og velkommen til fungerende regionsrådsformand Bo Liebergren. Det er det stærke samarbejde, der hele vejen har været og fortsætter med at være med regionen om at skabe det her sundhedshus.
Så er der en anden del, som har været vigtigt. Det er også, at patientforeningerne, altså de foreninger, der står omkring eksempelvis kroniske sygdomme og andre sygdomme, at de også får plads i huset. Altså det at skabe en helhed. Der er private lejere i huset, og dem vil vi også gerne byde velkommen. Det bør både plads til almen praktiserende læger, det er lægerne fra Enghavevej og lægerne fra Nørre Voldgade, speciallæger, hudlæge Lisbeth Stauffer og øre-, næse- og halslæger Maria Kvistgaard. Og derudover så er der også kiropraktor, rygeksperten og tandklinik Stensgaard. Vi har forskabt et rigtig, rigtig stærkt team med et team med et stærkt sundhedstilbud. Vi er også meget stolte over, at vi har valgt efter at gå efter med en bygning, som er bæredygtig, og hvor bæredygtighed er tænkt ind i alle henseender. Det er materialernes forventede levetid. Vi er i en tid, hvor det er vigtigt for de byggerier, vi foretager i det offentlige rum. Ikke mindst også, når det er det offentlige, der investerer, at de er bæredygtige. Det er også med tanke på miljøpåvirkning, luftkvalitet, lydisolering, bygningens driftudgifter og brugerinddragelse i byggeriet. Vi vil arbejde på at få byggeriet guldcertificeret efter DGNB-standarder, og det vil være det første af de byggerier, der sker i Nyborg Kommunes historie, der vil få en sådan certificering. Det er samtidig også en garanti for, at bygningen er gennemtænkt i hele sin livscyklus. Et af de mange hundrede parametre, som tæller med i vurderingen af projektets bæredygtighed, det er også kunst, da det også bidrager til bygningens kvalitet og samtidig også til den mentale kvalitet. Derfor glæder det os også over, at Statens Kunstfond har lykkes, eller ikke har lykkes, vi har lykkes med at få dem til at give os 500.000 kroner til integreret kunst til projektet, helt i tråd med vores netop godkendte nye kunststrategi i Nyborg Kommune. Jeg synes, vi på alle fronter kan glæde os over det stærke samarbejde, der er. Det stærke samarbejde, der skal føre os frem til, at vi får et sundhedshus, vi kan indvie næste år. Og inden længe, der tager byggeriet form. Vi får skabt et knudepunkt lige her, hvor den historiske bykerne møder havnen, hos hovedkvarteret her bagved os, banegårdsområdet, og et mellemrum i byen bliver lukket med et sundhedshus fuld af liv. Mens CC-kontrakter bygger, kan vi sammen med Region Syddanmark og UH arbejde videre med vores fælles visioner om et øget samarbejde. Og det gør mig rigtig glad, at vi ikke bare bygger et hus, men vi gør det for at skabe et endnu bedre tilbud til vores borgere. Der er rigtig mange borgere, nok særligt ældre og kronikere, som har mange kontakter til både sygehus, kommuner og læger. Og her er det netop, at vi har ansvaret for, at samarbejdet det er i top, for at vi kan give en sammenhængende, et sammenhængende, effektivt og nært tilbud. Det arbejder vi på hver dag i kommune, så i samarbejde med regionen. Det kan vi optimere, ikke mindst også ved det, et sundhedshus kommer til at tilbyde. For at markere, hvor højt vi vægter samarbejdet med alle parterne, hvor store potentialer der er, også for at udvide samarbejdet, så er jeg også rigtig glad ved, at det lykkes fungerende regionsrådsformand Bo Liebergren at holde kalenderen fri til at komme her i dag og være med til at tage første spadestik. Der var nogen, der sagde før, at Bo og jeg, at vi skulle grave fundamentet, så håber jeg, at I har det varme tøj på, og I har god, tålmodighed. Det tror jeg, at byggeriet det vil have dårligt af. Rigtig hjertelig velkommen også til dig, Bo, og tusind tak, fordi I har under hele vejen her bidraget og bidrager med et stærkt samarbejde. Det gør, at borgerne både kan forvente, men også regne med, at vi får skabt et godt tilbud. Jeg vil give ordet til Bo, og derefter så vil vi gå i gang med at grave til fundamentet indledningsvis. Tak for det. Jamen, tak for det. Kære alle sammen, kommune, naboer, entreprenører og sundhedsfaglige. Første spadestik, det er jo det formelle startskud på en byggeproces. Også selvom vi godt ved, at vi som Kenneth også har været inde på, længe har samarbejdet om at etablere et sundhedshus her i Nyborg. Selve den faglige udvikling af sundhedshuset, det er sket mellem Nyborg Kommune og Region Syddanmark, hvor vi arbejder ud fra den fælles vision, vi er på forkant med at udvikle fremtidens sundhedsvæsen. Det lover ikke så lidt, og er det overhovedet muligt at være på forkant med sygdom og behovsudvikling for en gruppe af medborgere, som vi historisk aldrig har set så stor. Opgaven, ja, den er under alle omstændigheder defineret. Borgeren skal opleve nærhed og tilgængelighed i sundhedstilbudene, og det handler særligt om de ældre medicinske patienter, mennesker med kronisk sygdom og borgere i risiko for at blive ramt af kronisk sygdom. Heldigvis så er vi enige om, at vi kan løse opgaven, og at vi er ambitiøse. Og i Region Syddanmark har vi god erfaring med at samarbejde
med de syddanske kommuner om at udvikle det nære og det sammenhængende sundhedsvæsen. Og det er primært, fordi alle tre parter i sundhedssamarbejdet, både kommunerne, regionen og de praktiserende læger, har en stærk motivation for at samarbejde til at lykkes. For det første, kommunens hjemmepleje og plejehjem, der har det daglige ansvar for de ældre, som har behov for hjælp og støtte til hverdagen og mestring af sygdom, medicin og fysiske udfordringer. For det andet sygehus, der i kortere og mere teknologisk understøttede forløb behandler og udskriver patienterne hurtigere. Og for det tredje, den praktiserende læge, der har en interesse i det velkoordinerede patientforløb, som regel er det jo den praktiserende læge, der har størst historik med borgeren og dermed også et helhedsperspektiv med og for borgeren. Her i Nyborg tegner sig et spændende sundhedshus, hvor aktører fra alle dele af sundhedsvæsenet, både kommunale, regionale og praksissektoren, som Kenneth også var inde på, bliver repræsenteret. Fra de andre velfungerende sundhedshus i regionen ved vi, at når et sundhedshus først viser sig i bybilledet og i folks bevidsthed, er det et attraktivt sted at placere sin klinik eller vejledningsfunktion. Og det er overbevist og også vil ske her, og da jeg forleden læste, at I nu også har fået, var det 500.000 til kunstudsmykning, så er der næsten også garanti for, at huset også bliver et indbydende, et venligt og et rart sted at opholde sig. Forventningen er med andre ord, at sundhedshuset bliver populært, fordi rigtig mange borgere vil få deres gang her. Det er en nødvendighed, at vi kan levere på det tværsektorielle samarbejde, hvor vi øger effektiviteten i fremtidens sundhedsvæsen og bruger de fælles ressourcer endnu bedre. Det er ikke bare en regional og en kommunal nødvendighed. Nationalt er der vedtaget en 10-årsplan for psykiatrien og mental sundhed, en aftale om en sundhedsreform. Og det politiske regeringsgrundlag fra december sidste år er også et eksempel på en af flere nationale politiske dagsordner, der kræver et tættere samarbejde mellem det specialiserede sundhedsvæsen og det nære sundhedsvæsen. Og når jeg ser på, hvilke funktioner og opgaver, der henholdsvis ligger i kommuner og region, så er det nærliggende at pege der, hvor der er behov for et endnu tættere samarbejde. Når alkohol- og rusmiddelbehandling f.eks. er kommunalt anliggende, mens psykiatrien er regional, så er det helt naturligt, at borgere med behov for støtte, hjælp og behandling på begge områder skal opleve det som en koordineret indsats. Det slidte billede af, at en borger, der falder ned mellem to stole, skal helst erstattes af, at borgeren hjælpes fra stol til stol. Fordi de sundhedsprofessionelle er klar over kompleksiteten og kan svare på, hvor og hvordan borgeren hjælpes videre. Det er måske i grunden det, der opleves som nærhed. At man som borger føler sig set og hørt, og dermed bedre kan mestre egen sygdom og situation. Men nærhed er også, at samarbejdet strækker sig helt ud i borgerens hjem, så de virtuelle løsninger skal bruges endnu mere, eller også i den målgruppe, hvor mobiliteten midlertidigt er udfordret, eller konsultationen er en art, der ikke kræver fysisk tilstedeværelse. Så der er rigeligt arbejde forude, når vi både politisk og organisatorisk beskæftiger os med det nære sundhedsvæsen. Jeg glæder mig personligt meget til at være en del af samarbejdet med jer i Nyborg Kommune. Ja, fortsæt samarbejde, er jo rigtigt at sige. For de arbejdsbord, der ligger foran os, ser ikke bare lovende ud, men adresserer også de områder, hvor der ligger rigtig meget effekt og værdi gemt. Lykkes vi med de sammenhængende patientforløb, udnyttelsen af funktionerne på Nyborg Sygehus og en fortsat udvikling af sundhedshuset, så er vi kommet langt med at indfri visionen om det nære sundhedsvæsen. Og så er jeg ikke engang talt om nærhospitalet, som endnu en funktion, der nationalt også er kastet energi efter, og hvor vi jo kommer til at snakke om her i Nyborg, om vi kan lave noget, der er anderledes unikt, et nærhospital på to matrikler. Men lad os her til allersidst indstille kameralinsen på det første konkrete skridt i dag, spadestikket til det nye sundhedshus, der er rammet om et utal af gode idéer, hensigter og ikke mindst ambitioner på vegne af borgerne i Nyborg. God arbejdsløst og rigtig meget held med processen, og tillykke til borgerne i Nyborg, som snart kan mødes og finde sundhedstilbudene tæt på, koordineret og veltilrettelagt. Tak for ordet. Nu er I på gør flere. Fortsæt I bare. Ja, det er jo lige med et helt fundament, der var lang tid, det tager. Og det var sgu meget. Det var Jørgen. Det kan der nok. Men det kan man jo udsætte, fordi der er ikke meget at bruge af. Nu skal meget længere ned.
Jamen, jeg vil gerne sige tillykke til Nyborg Kommune. Det er jo en stor dag med sådan et første spadestik. Vi prøver det jo indimellem som totale entreprenører, men det er jo altid mega spændende at være med til. Og det er også lidt spændende, hvor mange dukker op til sådan en spadestik. I dag er der rigtig mange, synes jeg, og det indikerer jo egentlig, hvor stor en interesse der er for det her byggeri. Og det er vi faktisk rigtig stolte af at være en del af. Vi har aldrig bygget i Nyborg før, selvom vi har bygget næsten i hele landet. Så kører vi bare forbi her ind på tanken eller McDonald's og så videre til Sjælland. Så det er faktisk rigtig fedt at komme ind og også se Nyborg, hvad det er for en by. Fordi det gør man jo heller ikke bare sådan lige, hvis det er. Så nu skal vi have vores gang her det næste halvanden år til en gang udgangen af næste år. Og lige om lidt så starter vi også med at grave jorden. Vi tænker ikke, at borgmesteren han skal bruge hele weekenden. Så vi tager over her, hvis det er okay. Så bliver det aldrig færdigt. Nej. Men indtil nu, vi har været med, som sagt, siden i sommer, hvor det var lidt bedre vejr, hvor der var Tour de France i Danmark. Og vi skulle bare lige have det der Tour de France overstået, så var kommunen også klar til at skrive en kontrakt. Det var sådan set det gik mest ud på, det var det her Tour de France. Så vi ventede lige en uges tid, og så kunne vi skrive under. Så det var fint. Og siden da, der har vi jo egentlig været i gang med, og sammen med vores rådgivere, Kubo Arkitekter og Afri, vores ingeniører, der har vi sammen med Nyborg Kommune været i gang med at projektere den her bygning. Og man kan sige, det kunne man jo bare gøre derudaf, hvis man havde lyst. Men det har været et forløb, hvor vi har haft alle de her forskellige interessenter, som er i bygningen. Jeg tror, det er 13 forskellige interessenter, der har det i lidt at gøre med den her bygning. Både de forskellige klinikker, regionen og kommunen, patientforeninger osv. Og det har været rigtig spændende at få det der puslespil til at gå op. Nogle gange så er det jo sådan et puslespil, hvor man ikke helt ved, hvad det er for nogle brikker, man har. Men jeg synes egentlig, at vi har fået det pustet godt på plads. Og vi har også en fornemmelse af, at folk er glade og blevet hørt. Og det er vigtigt for os, fordi i sidste ende, så er det jo, bygningen er jo en ting, men hvis den ikke kan bruges til noget, så er den jo ingenting værd. Så det er rigtig vigtigt for os, at den proces, den kører, uanset hvad det er, vi laver, om det er et sundhedshus, eller en skole, eller et kulturbyggeri. Så, og det synes jeg har været rigtig godt her også, at kommunen ligesom har ligesom givet tid til, at der var det her, den her mulighed for ligesom at få de her forskellige puslespil til at falde på plads. Men ellers så vil jeg egentlig bare sige tak for tilliden, at I valgte os som totalentreprenør. Det er jo ikke en selvfølgelig. Og vi vil gøre vores yderste for, at det bliver ligesom I har håbet på. Og også til den tid, som I regner med. Og forhåbentlig også sådan, at pengene passer i sidste ende. Så tak og tillykke. Det var det, som vi har valgt at bringe her i denne tv-udsendelse. Og vi vil derfor gerne sige tak til dig, fordi du kiggede med her på kanalen.